Er du klar? Når vi kører el-offroad i stedet for på benzin, så skal vi ikke lære gearkassen, vi skal ikke lære koblingen. Vi skal op og sidde, og folk er i gang med at køre 5 minutter efter, de har fået udstyr på. Mit navn er Kasper. Jeg er instruktør ved Thomas Kongsøj Adventure, og det er mig, I kan risikere at komme med på tur med, hvis I besøger os. Selvom det er efterår herude, så er det rigtig gode forhold. Det er jorden, den ændrer sig alt efter, hvordan vejret har været, om det har været regnvejr, eller om det har været tørt osv. Så man kører efter forholdene herude, og det er også en stor udfordring. Det er ret fedt. Hej, jeg hedder Julie, og jeg er en af de instruktører, du også kan møde, når du er ude hos Thomas Kongsøj Adventure. Når folk møder ind hos os, så uddanner vi dem. Altså, det er ikke en forudsætning, at man har kørt, før man kommer. Vi tager folk fra, hvor de er, og så lærer vi dem at blive bedre at køre. Det er ikke race og rally, det er en offroad-oplevelse for alle. Når vi kører på el, så er det jo helt stille. Vi er et med naturen, og det kan godt gå hurtigere, end man lige tænker, fordi den bare reagerer med det samme. Her er der tit folk, der ligger sig. Jamen, jeg vil gerne vise dig et spor herover, hvor der er lidt sammenkobling af de udfordringer, vi lærer folk at komme igennem. Hvis man kommer her som en større gruppe med et forskelligt erfaringsniveau, så kan vi gøre det, vi deler op. Så vi laver et hold for begynderne og et hold for de øvede. Lyden, den er jo, der er ikke nogen motor på benzin, så det du kan høre, det er kun din kørsel. Du kan høre kæden, dækkene, bremserne. Motoren, den har vi udelukket. Hvis folk kommer her og ikke er opmærksomme på sporet, så kan man godt overse den her rod. Her der har vi rødder. De er glatte, og de giver et stød op i motorcyklen. Der er sand, det er løst at køre i, og som vi kan se ned langs sporet, så er det ret ujævnt. Hvis man kommer med evner i forvejen, så griber vi folk, hvor de er. Det er aldrig en raceoplevelse, men selvfølgelig så tilstræber vi at lave den bedste tur for vores gæster. Det underlag, vi finder her, det er sådan lidt en blanding af sand og jord, men selvom det har regnet rigtig meget her i går og i dag og dagene op til, så fordi det underlaget er sådan mest sand, så kan det tage rigtig meget vand. Kører til højre deroppe, så kører til venstre. Det er overhovedet ikke det med farten, der gør, at det er sjovt herude. Det bliver folk faktisk for det meste også overrasket over. De fleste, som vi kører med, hvor det også er første gang, de sveder rigtig meget, når de kommer tilbage og siger, at det er hårdt og er hårdere, end de troede. Så er vi kommet på Fedets åbne savanne, hvor vi tit ser en masse forskellige vildt. En teambuilding-øvelse, det kunne bestå i, at et hold skal bygge en borg ud af et træ, de kan finde her i området, ud af reb, og så skal de samarbejde i den borg, uden at afsløre alt for meget. Selvom man ikke har nogen baggrund for det i forvejen, så får vi fællesskab til at hænge sammen, og vi får alle med alligevel. Ja,